Dette er induktionskomfur. Induktionskomfur kræver en gryde, som fungerer på induktionsvarme. Og der kan man kun bruge dem, der er i huset og beregnet til induktion. Når man tænder induktionskomfur, holder man fingeren på den valgte kogezone. Nu har jeg valgt kogezonen. Ved minus- og plusknappen kan jeg stille temperaturen op og ned. Nu er der gået over 5 sekunder, inden jeg valgte at stille temperaturen op. Så falder den ud igen, og så er det på ny. Tænd for kogezonen. Stil den på temperaturen. Og nu er den i gang med at varme. Men på induktionskomfur oplever man ikke, at kogezonen bliver rød uden for gryden. Når du slukker induktionskomfur, holder du fingeren på den valgte kogezone i måske 3 eller 4 sekunder, inden den slukker.